Du kan bare snakke med. Hej YouTube! Hej, Fredjer. Jeg skal spille sig nu hej til YouTube! Det er på lige nu! Sig nu hej til YouTube! Hej! Ja, han er i gang med at lave en video. Hey, det er lige nu. Sig nu hej til YouTube! Hej! Hej YouTube! Hej YouTube! Og så er det jer. Alexander og Niklas, det er jer, der skal sige hej til YouTube. Lad os lige op. Du skal jo ikke, mens du er i gang med at lave din allerførste video. Nå! Jeg skulle spille Minecraft. Ja, men du skal lige vente lidt. Okay, Alexander og Niklas, har I noget at sige om jeres server? Ja, hej det. Godt nu. Du skal lade nu være. Vi er jo godt med at lave den allerførste video. Jamen, jeg skal spille Minecraft for den video. Nå, men det kan man ikke se. Det kan man ikke se på det kamera. Kan det ikke? Men altså, hør. Altså, vil I fortælle IP'en til videoen eller sådan noget? Ja. Ellers skal vi bare skrive ned i description. Og i navn. Hej.